Jeg er så glad for min cykel. Den gør mig hurtigt langt omkring. Og det er fordi at på min cykel så går det let som ingenting. En cykel larmer ikke og bruger 0 benzin. En cykel oser ikke som andre oliesvin. Jeg er så glad for min cykel. Den gør mig hurtigt langt omkring. Og det er fordi at på min cykel så... Hvem bestemmer hvad vi skal lære? Hvem sorterer ud og piller fra? Hvem afgør hvilke spørgsmål der skal stilles? Hvem fastsætter de korrekte svar? Det gør de, der kun har én interesse: at kapitalens guldvogn aldrig vælter. De, der kun kan være trygge, hvis de sikrer sig, at vi bliver ligesom vores forældre. It's the kind of beat that go. Sammen til sidste nummer for jer. Ja. Ja, sikken fest vi har haft nu i nat. Ja, ja. Klokken var 5, da vores gæster gik hjem, og de sang ja. Woo!